meget blive indbegrebet af, hvad de unge mennesker bruger så ufattelig mange timer i træningslokalet for. Det er grunden til, at I gider komme herud, og det er grunden til, at der er så mange frivillige og så mange gode trænere, som kan levere det produkt, som vi lige har været vidne til her. Det her, det er ægte thai-boks. Vi giver dem en kæmpe, kæmpe, kæmpe op. Vi har kun én vinder af denne aftens syvende kamp. Denne thai-boks-kamp, der blev kæmpet under 67 kilo. En A-klasse kamp, som gik 3 gange 3 minutter. Og det blev med dommerstemmerne 3-0. I det blå hjørne fra Sundsvall, Jonas!